Velkommen til Brian Hønne på potten i Fredericia. Hey YouTube, dag, og velkommen til Brian, Danish Brumbass, den danske Brumbass. Vi er på vej ud af døren, og vi skal til Fredericia. Hvad djævlen skal vi i Fredericia? Vi skal da ned til coach Ingvar. Han har sat sig for, at han skal holde en lille grill-tam-tam med os andre. Fee, eller underligt, eller anderledes, eller lidt ud over det sædvanlige. Hvad er det, du gerne vil sige, Brian? Jeg vil gerne smække med den dør. Så faldt den der. Det er faktisk første gang, det sker. Skal vi lige samle den op? Ja, det må nok heller fælde, så bliver vi sådan ked af det i aften, når vi kommer hjem. Vi skal forbi Aarhus på vores vej ned til Coach Ingvar. Hvorfor skal vi det? Det skal vi, fordi vi har en fyr, der hedder Svante. Han skal da samles op, skal han. Det skal han da. For han skal da med derned. De sko der er jo ikke samarbejde lige nu. Vi skal til Fredericia. Vi skal ned til coach Ingvar. Vi skal forbi Aarhus, og vi skal samle Svante op. Bist den forstået, eller hvad? Godt så. Så er det det, vi gør. Velkommen ombord. Hej, folkens! Inde i det her mørke, tror jeg, vi har fundet en vild brumbas. Jeg vurderer lige, om jeg kan få noget lys ned her, som man kan se mig i det hele taget. Der er dukket op. Ah! Det må gå for meget skarpt sollys ind i en mørk bil. Det er noget mærkeligt noget. Det giver altid sådan et kompliceret understøttet fundament. Jeg tror lige, jeg stopper optagelsen her, så finder jeg lige ud af settings. Hej. Dags. Pæn. Skal du ikke lige holde helt stille? Jo, jo. Han har jo lige trådt ind, og det har I selv set, håber jeg. Eller også så kan I hoppe over til arbejde, så han træder ind. Jeg har samlet Svante op, og Svante og mig, vi tager til... Hvor er vi tager hen? Vi tager lang pokker i vold nu. Det bliver fedt. Fredericia, det er rigtigt. Der var en, der kunne huske det. Det er altid noget. Jeg smutter. Vi skal sætte kamera op, ligesom sidst. Og den her gang, det er bare lige for at bevise, at det ikke er den samme. Han har andet tøj på for det første. Og for det andet, så mangler jeg den stav der fra sidste gang. Det er bare, så har vi det på plads, ikke også? Det er bare lige så, det ikke er det samme klip, I tror, jeg bruger. Han går i gang med at pløde over nu. Nu tror jeg, han har fundet ud af sin settings. Det ved jeg ikke, om jeg har. Velkommen til. Vi er Fredericia. Og hvad laver vi her? Det ved jeg så sus med heller ikke. Men vi er her. Og så må vi tage det for gode varer, eller for et eller andet. Jeg skal i hvert fald have tømt bussen for det, jeg har herinde. Svante og mig har været ude og investere i noget foder. Og det her, det er en skål salat. Og så var der lige de her søde vand her. Så må vi se, om vi kan finde en køleplads til dem. Og hvis vi ikke kan det, så er der ikke nok at nå det. Men vi retter lige ind til højre. Og så tager jeg, vi laver den der. Ja, så kan vi snakke sammen der. Som sagt, vi er ankommet, og det er tosset fint. Så må vi om og se, om vi kan finde nogle af de andre. Og igen, så er man bare stærkt udblæst. Det er helt åndssvagt. Sådan kan det jo gå. Pæn goddag! Er der et køleskab et sted, hvor man kan smide madvarer? Jeg møver mig bare på, ikke? Ingen bare. Det er løgn. Nå, super godt. Super godt. Hvor skulle jeg vide det fra? Det ved jeg aldrig. Snakker han sådan der normalt? Ja, gør han ikke altid det? Åh, smart. Så lægger han telefonen der. Jeg forstyrrer åbenbart din video. Det vidste jeg jo ikke, at der var optagelse. Der står ikke optagelse ude ved hegnen, vel? Sorry. Er det en vigtig video? Ja, prøv at se her. Så. Næsten kysse for ham. Han strider imod, han strider imod. Jeg vil gerne lige fortælle, han strider imod. Det kan man slik dig i øret. Synes du det? Jeg havde en prop i, så kunne det, den kunne da hindre det i hvert fald, at der lige kom ved den vej ind, tænker jeg. Jeg overvejede det faktisk, for at være helt ærlig. Er der for meget luft i så? Vi har engang våd pap nu. Vi går og skis med på WC. Det er det, vi gør. Det er det, vi gør. Vi går på WC. Så står der musik herude, kan jeg høre. Nej, det er Coach Ingbergs optagelsesværelse, eller optagelsesstudie. Jeg tror lige, vi låser. Velkommen til Brian Hønne på potten i Fredericia. Og en vips. Nej, det var da træls. Sådan en, der kan vi ikke lide. Så. Kan du lige komme herned? Så. Der. Men det, jeg godt kunne trænge til lige nu, det var vand. Ja, så tør jeg i munden, tror du var en. Nu er vi hernede, der skal grilles, der skal spises, og så skal der drikkes, og så kører vi hjem. Og jeg får selvfølgelig ingen alkohol. Hvorfor? Ja, jeg er den der chauffør. Jeg er chefutten, og chefutten må ikke. Må ikke. Det må man ikke. Mm-mm. Det må man ikke. Og det ved jeg godt. Det er ikke noget nyt. Jup, jup. Super duper. Så må vi se, hvad vi får ud af det. Sådan er det jo, ven Brian. Optager bare alt fra man kommer, til man går, til man står, til man ligger, til man sidder, til man... Jeg ved ikke hvad. Og så går vi ud igen i solen. Må vi se, er der mere skidt, vi skal af med her i stuen? Hvad er det? Nej, det er jo et andet kort, det. Jeg tænker, det lader vi lige. Du puster og stønder, var det hårdt? Det var hårdt, det var det, jeg tror, det er det, han siger. Folk ude på græsplænen, du, ud over det hele, all over the place derude. Jeg har lige... Jeg har fået den ned i kassen nu, så jeg... Nogen har fået kasse. Pænt goddag. Dag. Ja, som sagt, der er masser af folk herude. Jeg tror bare, vi laver sådan en her, tror jeg. Lige hen over hans sorte vand og hans telefon der igen. Så hun skal selvfølgelig være nemt bare. Og så gør vi sådan her. Den var der ned. Sådan her. Se, det bliver nærmest behageligt at se på. Arh.
Nej, altså ikke fordi du gik i vej. Du er ikke der, du er ikke der, min, du er ikke der, min. Jeg gør noget andet. Okay. Jeg klipper, jeg gør sådan, at klippen er hurtig, sådan der, sådan, nej, nej. Nå, sådan speedet op nærmest. Nej, nej, det behøver det ikke være. Okay. Det er jo bare at gå hen til klippelånden, han lige laver det. Når han så hurtigt skoen, næste. Der er skoen, den rammer kassen. Det stykke, og det stykke, ja, ja. Og det stykke, det er bare det, han gør. Hej, gamle dreng. Tak for sidst. Ja, i lige måde. Det var fandme hyggeligt sidst. Jep. Tak for sidst, du. Tak for sidst. Tak for sidst. Var det, jeg skal lige høre. Det var sidste gang, det var super nummer i den. Lige ja. Præcis. Jeg skal lige høre, Brian. Var det et ordentligt håndtryk i dag? Det var fra hvem? No Guns. Ja, det var faktisk bedre end sidst. Ja. Det var bedre end sidst. Det var. Du kommenterede. Smidig. Stadigvæk smidig, men. Men du kommenterede ikke på, at det var sådan blævret. Ja, det var så. Det var ikke sådan en mormor. Men det var blevet bedre siden sidst, i hvert fald. Det siger også slutningen af det. Jeg har også bare fordi jeg gerne vil træne mistænding af mine måneder. Du begynder at træne i din håndtryk, men det er det begejstret for. Det var det, jeg kunne over. Du var rundt og trykker på et stykke lap nu. Jeg kunne gå i motionscenter. Hver mandag og onsdag. Du står med den der håndtræner. Se, så har vi Svend her ombord. Pænt goddag. Og så drejer vi lige rundt til Ingeberg her. Og så sådan der. Vi er hos Ingeberg og coach og... Nu skal vi så udenfor, og så skal vi se, hvad det er, det gør helt præcis her ved at lige have sådan en her med ombord. Så skal vi se, om vi gør det rigtigt. Det gør vi. Sådan der. Så er jeg næsten helt væk, jo. Ej, hvor fint. Sådan ser man ud, når man er i direkte sollys, og man faktisk har sit ND-filter på. Så bliver eksponeringen slet ikke så slem. Ah, det er dejligt. Picture. Ja, no, but you have to be on the picture. Ja. Så Deutschen gesprechen med ham her, Wubertsalen herover. Så kører vi bare, drenge og piger. Hvad er de gerne vil sige til os? Jamen, vi skal få evigt det her øjeblik her. Det gør vi bare. Se, er klar? What the... Det var bare lidt for sejt til. Og Ginberg, Ingeberg. Jamen det gør jeg da bare ved at optage noget video med sådan en fjoller, hvor der står sådan og laver et eller andet boogie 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 boogie. Hvad, skulle vi live eller hvad? Hvad skal der ske? Ja, ja, Jesper. Nej, men det har han nok gjort, og det er også, det har vi snakket om. Men du skal bare være klar til at sige, hvad når vi skal køre, så kører vi der. Jeg ved ikke, hvad foregår der derinde. Så siger han, gå indenfor, og så kommer de ud, og så ved jeg ikke lige, hvad? Jeg ved ikke. Jeg går snart hjem. I beder mig om at komme herude. Hvad skulle vi herude? Var det bare for at tage en billede? Var det det? Jeg havde regnet med, det var det helt store, vi skulle ud i nu her. Ja, men det var da ikke godt grove, folkens. Nå, vi har grillet. Det var god grill. Det er så det sidste. Det er sørgelige rester. Det ligner faktisk lidt mit brød, når man kigger på de pinde her. Jeg var ikke lige den bedste brødmaker i dag, det var jeg altså. Så det er bare lige gesagt, gevæsen. Ja, da. Giv højt løjt. Og jeg har gjort det uden at bande. High five. Den får du high five på. Det er også det. Det havde jeg faktisk aldrig nogensinde skulle forvente, at det skete med ham. Jeg sværger. Det var da ualmindeligt lækkert, det der billede, du har gang i der, hva'? Så det siger, at de bare slører det alle sammen om bagved. Kom lige, sæt dig. Der står lige ved at lave video her, ikke også? Helt ærligt, altså. Der er lige lavet video, godt helt ærligt, men du er bare helt vildt sødt for mig. Skal vi til at holde kæft? Men kan vi ikke bare lige rydde af bordet først, før vi holder kæft? Masser no guns. Masser no guns. Masser af no guns. Vi skal bruge jeres hjælp. Masser af coach Bøgeberg. Kør lige efter den her højt. Masser af coach Bøgeberg. Vi skal bruge jeres hjælp til at have skrevet 8 YouTube-sange ned. Nej, det er bare som I kender. Okay. Altså, jeg vil bare skrive Sebastian. Den Sebastian, han lavede, den vil jeg gerne have. Den er også god. Jeg synes, den smager god. Jeg er helt vild med hans stemme, når den når et vist punkt. Det er Sebastian! Han har også lavet en sammen med Lars Arno, den var også ret god. Jamen, det har jeg ikke hørt. Har du lidt om? Du skal lige vise dig så. Den her med... Og ja, det er jo Daddy Life. Ja, jeg kan godt se, jeg står bare helt vildt og hygger mig her med ingenting. Hej. Dag. Hvad har du at sige? Ingenting. Du bare sige dag. Subscribe til Kevin Pedersen. Det kunne man eventuelt gøre. Det kunne man jo. Hvis man ved, hvem han er, ellers så skal man undersøge det. Og så skal man bare gå ind og finde ham. Og det kan man gøre igennem Galaxy. Ja, så har vi fundet ud af det. Det hedder der den der med ham der med den der Daddy Life. Og så er der den med ham der med den der med den der Sebastian der. Jamen det skal være den han har haft sammen med sin Sensere. Det er da helt klart den fedeste. Den der bare tog den der med den der lange U-stream i der, ja, ikke ja, også, hvor der var også nogen, der hed Galaxy og Supernova, der samarbejdede om ting. Kan du huske dem? Kan du huske dem? De var seje, mand. Og de var seje. Lundé? Ja, men det er fordi, Ja, bro, man.
Har du taget Sebastian? Jeg har ikke tid til at høre så meget. Jeg ser ikke så meget. Det gør jeg altså ikke. Jeg har meget, ved du, hvor meget tid jeg bruger for en PC? Jeg har næsten lige brugt en hel uge for en PC for at lave det der, der ved nok. Det der, nej, det ved I ikke, for det er ikke fremme endnu. Men det er på vej. Jeg poster det faktisk den kommende uge. Og det er en om dagen. Det bliver nyt, og det bliver crazy, det bliver anderledes. Men det bliver så også den eneste uge, jeg gør det ikke, fordi jeg har ikke andre uger, hvor jeg gider at lave så. Hold op, hvor brugte jeg meget tid på det? Du skal ikke stå og sige det. Nej, han står. Han sidder ikke noget. Så det var rimelig uretfærdigt at så sige, du skal ikke sidde og sige det. Kan du høre, hvad derfor sagde? Ja. Jeg tænker, det skal være slukket. Jeg skal. Ja, ikke Ingenbær, som jeg var på vej til at kalde, det går ikke. Det var ikke så godt. Det lader vi lige være med. Og så bliver han kæret. Har du noget at sige? Det var skuffende. Har du noget at sige? Har du noget at sige? Ja, må jeg lukke din tripod? Ah, come on, kylling! Hvad skal du med den? Vi skal filme noget. Jamen, du har ikke noget lige derved. Du har da ikke noget til, og så skal du jo... Glæde os. Ja, det bliver jeg ked af, det ved du godt. Bjørn kan tabe 10% af sin kropsvægt i løbet af sit vinterhi. Hvor mange procent taber den af sin kropsvægt op til? Jeg gætter på et dan, og så får du lige svar. Tak. Jeg tror sgu udløbsmetoden er, fordi den tog ret længe. Jeg rejser ret længe, så det er nok i 40%. Jeg gætter på... Måske med det, jeg er sikker. For jeg gætter på 40%. Hvad gætter du på? Det var... En fullboks bjørn kan tabe 10% af sin kropsvægt i løbet af sit vinter. 25, siger 40% var det rigtige. Ej! Nu går et tal. Vi er 84. Fordi det var også et nederende tal. Jeg var her, der skete noget, der var en masse mennesker, og nu smutter vi. Hej. Jeg ved ikke, hvad delen jeg skal sige, fordi det her, det synes jeg bare ikke giver mening i et klip, der var mystisk mærkeligt. Brian, du er mystisk og mærkelig. Nå ja, så hænger du egentlig godt sammen. Det er Svanten. Svanten med vand. Men det kan man ikke se. Nej, det kan man faktisk ikke. Hvor er du henne, og hvad laver du, og hvorfor gør du det? Jeg er mørk og mystisk. Jeg får lyst til sådan noget. Det var en mørk og stormfuld aften. Kaj kom gående hen ad gaden. Kaj, der er ikke nogen Kaj med i julekalender. Nå, det er julekalender. Nej, jeg tænkte bare Kaj. Vi skal have en karakter. Nu går der kage i den. Yes, og den kage. Og det er Kaj-kage. Ja, lige præcis. Og så kom Andrea og hapser resten. Så gik der så børn til det. Jamen det kan jeg godt se. Vi kan komme all the way around. Så surround sound. Jeg ved ikke hvorfor, men at snakke bagvendt var inde i mit hoved lige pludselig. Nogle pisse bagvendt. Sådan det er ikke sådan der. Okay, så står man faktisk og... Det tror jeg, jeg vil lave det der klip der, hvis man kan se strålen. Så kan man... Ja, der skal man lige være ind i Brins hoved. Okay, see ya, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Vi er så på vej, det bliver bare fedt, så der er bare mange af dem der nu. Hvad sker der for det? Hvad sker der for det? Det ved jeg ikke. Det jeg vil sige, det er, at vi skal på tur. We're preparing for the storm. Shall we leave be quiet, that Brian snakker? We are preparing for the storm. What storm is coming? Because when I look at the sky is blue. How about you? What do you think? Han har glemt at lukke sin bagdør til sin hund. Mennesker heroppe, de er altså mærkelige. Det gælder, hvor vi snakker om. Okay. Nå, jamen, hvad det...